Jeg skal lige prøve hernede af. Var I nede i den egentlig? Ja. Den er lille. Den er ikke så stor. Men jeg kan ikke klatre. Alle kan ikke klatre. Det vil jeg bare beskrive. Skal vi gå videre? Ja, det er fordi, jeg kom til at sige bomberanlæggende. Har du det også på video? Bomber. Ja, ja, det har jeg. Gud, jeg har hørt. Og de har mere truffet højt til det. Ja, det synes jeg. Det er så gleichmäßig. Da. Kannst du nicht schießen, kannst du nicht wegfallen lassen. Ja. Das ist überleichen bitte. Du hast es auch noch, wie siehst du oben gestein? Ja. Aber irgendwie müssen sie hereingekommen sein. Ja. Entschuldigung. Ja. Kan du kigge op? Hvor er hende her? Nå, der. Alles klar,
Thank you.